Yo, was up, folks? Welcome to the Call of Duty. Subsacked. Oh. Ja, som sagt, kom tilbage. Lang tid siden jeg har lavet de her videoer. Men i morgen vil der komme en speciel video ud. Så hvis vi... Okay. Jeg håber så, det er sikkert Lasse eller Mads, man. En af mine venner. Ja. Men i morgen kommer der en speciel video ud, vil jeg nok sige. Fordi i morgen er det min fødselsdag! Nej, okay, jeg snakker til at tage dig seriøst. Men ja, det er min fødselsdag, og vi kommer til at spille 12 timer i en døgn. En 12 timer spil. Hvad fanden kalder man det? Ja, kommer til at spille i 12 timer. Stream lidt udenfor i går igen, eller et eller andet. Ja. Yeah. Så husk at se med, og I kan altid følge med på Twitter, Snapchat, Instagram og Facebook nede i beskrivelsen. Så. Fuck's sake, man. Så noget, der er pisse, det her. Øj. Ja. Yeah. Og oh, yeah. Ja, jeg ved godt, det er min første dag i morgen, ja. Og I spørger, om jeg ikke skal holde det. Nej, faktisk ikke. Jeg har holdt det fra lang tid siden. Jeg fik mange gode gaver. Allerede en, der er begyndt at sige det til mig på Instagram. Ui, hvad? Nå. Rip. Hold kæft, her er jeg død 9 gange. Okay, nu skal jeg fandme se, hvad jeg skal tage. Jeg spillede det her spil i lidt tid, og det må I virkelig undskylde, det er fordi, jeg ikke kunne vente med at spille det. Og hvis I vil se noget zombies med mig og en af mine venner, der hedder Lasse, så sig bare til, fordi så skal vi da begynde at lave sådan nogle, så skal vi lave nogle challenges sammen. Jeg vidste godt, der var en der. Au. Prøv at løbe væk, og så turn around, og så bare skyde. Ja, hvad så? Fuck de der match bonus, man. Hvis I vil have mig til at lave en crate opening, så siger I bare til, fordi ja. Yeah. Enten køber jeg op, eller spiller jeg det. Jeg tror nok, jeg spiller, fordi jeg tror fandme ikke, mine forældre gider, at jeg bruger så mange penge på deres spil.
skal ikke kalde mig for bror. Du skal ikke sidde ved mit bord. Okay. Jeg skal bare lige se i de udsendelser. Lad mig se. Oops, sorry. Det er bare mig. Sådan der. Sorry. Ja, hvis den har givet fucking at komme ind. Tak. Grip eller den her. Fuck. Prøv at kigge derude i siden. I siden. Ned i højre hjørne. Der kommer ikke noget frem. For fuck gør det? Er det fordi jeg er prestige Edmund eller hvad? Måske kommer jeg ikke til at gøre det her, men det er lige meget. Henover her, jeg gider ikke at gå rundt i andet. Ja, skal fandme til at spille noget. Nå, så var der en, der lukkede op. Luxus. Jeg skal til at skaffe mig en fucking stol, mand. De her sikker på, det bliver bare værre og værre hver dag. The best, Markus. Nå, no, ja, yeah, sorry. Okay, jeg kan godt prøve det her. Hvorfor fuck har jeg ikke mit skin? Åh ja, jeg glemte. Ups. Han kommer bag ved mig, ikke sandt? Jo, der er en, der har sendt noget. Men jeg skal bare tjekke, om jeg kan se det herfra. Kan vi det? Oh shit. Hvor fanden skete det? Ips! Så, jeg må tjekke det. Jeg må tjekke noget lige bagefter. Okay, jeg tror det han... Luksus! Lord, man. Skal jeg bare i Oh shit. Come on. Sådan der. Bare stressende det her. Du skal ikke kalde mig for bror. Du skal ikke sidde ved mit bror. Og hele Danmark i synger i kor. Fuck, hvor er jeg bare ond, ja. Hvorfor skudt han mig ikke? Skud. Skud, ja. Skud, fuck, man. Fuck, han er dum, mand. Det er sgu da utroligt. Skal man også lige lade på det tidspunkt.
Ah, oh, I missed them, Dean Bean. Let's go with Martin now. Oh, oh shit. That's about to be Sunday. Let's give her a clock ass and her little gun. Oh, that gun help, but I ended up. Typisk! Om jeg har lov til at være her, mand. Undskyld. Oh fuck. Fucking idiot. Okay, rolig nu. Mandskab er nu lige nødt til at tjekke det der. Nå, jeg fandme glemmer, når man tjekker det. Nå. Fuck aliens. Åh, det bliver en kraftet med. Bum. Ja. Nå. Nja. Åh. Der var. Fuck, den der Razorback, den er jo bare dårlig. Var det den? Jeg glemmer for en af to. Ow. Eeps. Ved du hvad? Så jeg bare, ja, jeg har 5 black market weapons. Så ved man bare, jeg er heldig. Fuck, let den af. Fuck. Det der. Det var bare reflekser. Nu har han bare fandme været dræbt om, tak. Jeg kan ikke engang se på, at det var ham. Nej, okay. Au. Er det sådan, vi skal lege med? Kom her. Fanden, kan jeg fandme godt forstå, at vi taber, mand. Nu går jeg fandme til den, drenge. Jeg så den godt, bare rolig. Sådan der! Det var last killet luksus, mand. Så kan vi lige se mig dø. Der skal fandme ikke meget til, før jeg døde der. Boom, min røv, mand. Ups. Man kan se kommentarerne egentlig. Der! Hey, Crimson Red, what's up? Hello. Hej.
This guy looks super me boy. Ah, det mener han fandme ikke. Er jeg gået i level max med Locus? Like max max. Sutiler, man. Mit liv. Oh. 400 kills med den her, det skulle da nemt. Spark. Den ser det god ud. Jeg skal først give min den her en farve. Så nej. Yeah. Ja. Og ja, jeg har season pass. I morgen kommer vi til at I kan nævne alle de spil, som vi skal spille. Og nej, jeg fatter ikke. Yep. Ikke sige, at I ikke kunne høre mig, mand. Jo, hvor fanden I kunne høre mig. Fuck, skal jeg tage? Fuck it. Au. Oh, den her bane er så god, så jeg kan lave. Dræb den. Kom her. Ja. Nej. Nej. Tog han i min weapon. Hvis man prøver at dræbe mig med mit eget weapon, jeg bliver pik, ham er det galt. Kom her. Au. Det var hurtigt, var et godt kill. Ja, det var det. Ja, brød over, men Nej, nej, nej. Hvorfor fanden er det wall ride? Wall ride. Wall runner. Det Wall runner. Det var bedre. Champagne i min ene hånd, og rolle. Kom her. Åh, oh, shit. Hvad er det for en weapon, man har, man? Den skulle da... Okay, det mindste ikke bare ramme ham, så jeg havde fået assist. War machine, motherfucker. Du skal ikke kalde mig for bror. Oh, what? Weapon shot. Luksus, jeg kan åbne en her. Mens I kan se med, hvis jeg får et fucking weapon, mand. Hvorfor lægger det?
can I be sticked? Okay. Jeg har en mand med at lade, okay? Fuck, jeg var dårlig til at skyde, mand. Hvorfor fuck kastede jeg den derned? Hold da kæft, jeg var god til der. Bag ved mig. Nej, okay, han ligger sig ned. Fucking nå, man, hvor fuck kom han fra? Nå. Jeg så ham ikke. Don't judge me, okay? Jeg sidder ret langt væk fra TV'et. Nej. Okay, jeg skal imens få et kill, tak. Au. What the fuck, jeg kunne have fået mange kills, hvis jeg havde... Nej, okay. Kan man selvfølgelig også, men der er vist nogen, der er gode til dig. Nej, det mener du kraft. Det hedder mig ikke, mand. Der er nogen, der bag med mig. Ja, jeg vidste. Åh. Oh shit, hvad fuck er... Ej, hvor er det nederen, man. Au. Og vi går helt ned. Og vi dukker op. Og vi dukker ned. Ej, okay, det kan fandme ikke passe kompanenpladsen, mand. Når jeg kommer på første eller anden pladsen, så betyder det bare, at vi klarede det med luck. Men vi klarede det ikke. Fordi vi tabte. Ej, okay. Hold din kæft. Vi vil altid survive, man. Og hvad?
IQ crypto keys, Luxus. Just gonna leave lobby, man. Just gonna feed the Miss Lily over. What the? Having full grip? If you could godly unwear enum. Holy folk! Okay. Jeg glæder mig til den her 34'eren, mand. Hvad fanden var det, jeg skulle? Nå ja. 20. Var det daily? Nå. Win 20 games, kill 100 attacker and defenders in the objectives game. Det ved jeg ikke, om jeg ved, men ja. Selvfølgelig vil jeg det. Okay. Jeg ved, at vi går lige ud af det hele. Okay, så skal vi herop. Vi går no spec. Sådan der. Kæft, mand. Okay, så prøver vi igen. Sådan der. Kom nu. Hvad fuck kan jeg bruge det til? Der er min lillebror. Han har sikkert fået noget. Hvad fanden er det, jeg skal? Jeg har glemt det. Nå, okay. Vi har det der. Nå ja. Den får jeg level 40. Bosker har jeg fået. Se. I vil ikke fucking tro på mig, men en af mændene, der hedder Smoky Joe, eller bedre kendt som Alexander, han har fået den her. Fucking den her, mand. Er du gal? Og han siger, at han ikke er heldig, mand. Så. Har min, en af mine andre venner, hans storebror og ham selv, de åbnede en, og så fik de fucking den her. Det er butterfly, tror jeg det nok. Det ligner bare en skruetrækker, for at være helt ærlig. Men ja, så fik jeg den her i en common, og den her i den der bribe. Og så gæt lige, hvad man fucking får. Så får man lige Banshee. Det var nogen, jeg fucking fik i cases. Så fik jeg sådan en FFAR. Eller fuck far. Nej, okay, far. Jeg elsker min far. Fissefar, ja, det kalder vi den nu, fissefar. Og så får vi også Peacekeeper MK2. Og min ven har også MX Garen. Hvis jeg kunne få den her, det kunne være en fucking god dag. Jeg ved ikke, er den her god, eller er den her god? Prøv at finde det bedste, sig det til mig. Eller skriv ned i beskrivelsen. Okay, nu skal jeg finde ud af, hvad vi skal have her. Six feet. With our kids five. No. Hvis jeg skal få diamant til håndgun, så skal det fandme. Lad mig se. Er det til alle håndgunser, eller hvad?
Den her ser også fed ud. Men ja, hvis du skal være de her tre, skulle få diamant til, så er det RK5, fordi det er bare gudgodt. Okay. Fed, mand. Fuck, hvor jeg keder mig. Det skulle da helt utroligt. Vi sætter bare lige nogen på. Ja, okay. Jeg tror, jeg vil slutte den herfra, folkens. Og... Wom stem. Hallo? Okay, sådan der. Ja. Ej. Tak fordi I så med. Og vi ses i morgen med 12 timers døgnet. Husk at følge med, den starter klokken 6. Tror jeg nok, jeg ikke ser. Det var fandme ikke. Jeg starter med at livestreame klokken 12. Og måske have nogle pauser der omkring 6 tiden. Så tage ud i gågaden og møde nye folk. I kan også komme til gågaden, hvis I vil møde mig. Men ja, vi ses i morgen. Adios, men... Okay, en gang til. Adios, venner, og vi ses derude, folkens.